Gik du i stå igen? Nej, ikke igen nu. Kører det ind i hinanden? Nej. Det var bare fordi, det var... Man må prøve at køre ned en gang. Nej, jeg prøver at køre ned en gang. Er det sjovt? Ja. Du kører stærkt, gør du? Ja. Du kan næsten ikke nå. Kan jeg glemme af mig vel? Åh, sej skat. Kommer du? Jeg skal lige bare tilbage. Jeg kom lige til at bremse. Nå. Jeg kører ned her. Og så den vej. Er det hårdt? Kommer du? Bare fordi du først lige skulle tage et billede af dem. Jamen, jeg har taget mange billeder af dig. Men de får altid kun lyse billeder. Ja, det er fordi, jeg optager en lille video af dig, skat. Må I se, far? Må I se? Nej, du skal ikke røre ved noget. Få handsken væk. Nej, du skal ikke røre ved noget, siger jeg. Må I se? Far, må I se? Så siger hej hej. Hej, hej. Der er stadig noget herude. Ja. Jeg kan se det herfra. Må I se? Op på cyklen igen. Må I se, Kaj? Se Lisbeth hår. Hvordan sætter det? 2 svætter. Det er meget mærkeligt. Må I se, der er strittet 2 Kom så. ud? Hvorfor?